Kom lige der blade på der. Jeg tror, den der store en, den røg lige igennem. Hold da kæft. Den der topdæk, der er også lige... Jeg så det ikke, jeg vil godt se det igen. Jeg kan repeat. Vi har en mur med. Der var en mur for helvede. Jeg skal lige op skød. Jeg skal nok rense det. Jeg tror, der røg en dagblad. Høj, hvor er I igennem? Jeg har optaget. Ja, den tager lige hold. Jeg er på, at jeg kunne nå at tage billedet på det rigtige tidspunkt.